Det er jo simpelthen nu, at spændingen den virkelig stiger, fordi vi er ved at være der, hvor vi skal have fundet vinderen af Dansk Poptalent 2017. Er I spændte derude? Ja, det kan jeg godt forstå. Det er godt nok også. Og vi har altså tre superfinalister. Ise, Nina Maria og Anders Grå. Og jeg synes jo, det har været nogle fantastiske finaledeltagere, vi har med her i aften. Men som det jo er med sådan et show her, ja, så skal der jo findes en vinder. Og der er kun én vinder. Og lige om lidt skal vi jo afsløre, hvem det er. Så jeg tænker, at vi er der, hvor jeg meget gerne vil have lov til at se de tre superfinalister her på scenen. Og jeg giver dem en hånd. Og så har jeg fået den glæde, at vores kulturminister, Mette Bock, hun kommer her med kuverten med hvem vinderen af Dansk Poptalent 2017 er. Mette Bock. Og velkommen til, Mette. Tak. Hvordan har det været for dig at sidde ude i salen og følge showet her i aften? Jamen, det har jo været boblende pop. Jeg kan godt forstå, at det løb over i glasset et par gange, da du var ved at skrive. Ja, jo, det har været en helt vidunderlig aften med alt fra de stille ballader til den gode pop over i det rockede. Det har været rigtig dejligt. Hele spektret igennem. Skønt at høre. Og jeg tænker også på, du hører jo numrene for første gang, ligesom alle os andre. Eller okay, der er nogen af os, der har hørt det til generalprøven, men i hvert fald publikum og seerne derhjemme. Ja. Hvordan er det at høre numre, som du aldrig har hørt før, sådan en aften som i aften? Jeg synes, det er spændende, for man skal jo sådan lytte lidt mere efter, ikke? Men jeg synes, at numrene, de sætter sig lige med det samme, ikke? Og teksterne rører hele følelsesregistret, og jo, det har været skønt. Dejligt. Men Mette, jeg tænker jo, at vi er der, hvor vi næsten ikke kan byde de tre smukke mennesker at holde spændingen længere. Så skal vi ikke... Skal vi prøve? Ja, du står med guldkuverten. Det gør jeg. Er I klar derhenne? Og nu bliver det jo rigtig spændende. Hvad siger du så? Ja, jeg synes, at det er så spændende, at det næsten ikke er til at holde ud. Vinderen af Dansk Poptalent 2017, Mette. Du skal sige det. Ise! Blomster til vores dejlige venner. Og tusind tak, Mette, for hjælpen. Tusind tak til dig, Anders.